God aften. Jeg har lige en lys nu. Jeg når ikke at få det med på video. Jeg skal lige klikke en på enkelte gange. Det er min aftensmadvideo på fredag. Jeg skal lige klikke. Skrevet færdigt nu. Klokken er 9:15 nu. Og der er det her, så hjulpet meget at få den der varmeblæser på. Klikke på en enkelt gang her. Altså ikke på en, man skal klikke nærmest. Man skal klikke 15 gange hver gang, man uploader en video til YouTube. Skal man bekræfte i alt muligt og trykke næste, næste, næste. Og der er sådan et upload vindue. Man skal vælge alt muligt. Så lægger jeg den skjult, sådan at hvis der er nogle problemer, så kan jeg undgå, hvis der er copyright eller andet, så kan jeg undgå lige at putte den offentlig. Men denne har i hvert fald hjulpet mig, jeg skal have en ny varmluftblæser. Jeg har en Lyborg til 199. Altså hvis man får lidt varme på stuen, så kan man lige åbne døren her. Den her dør står normalt åben, men der er faktisk koldt, når man går ind her. Selvom varmen er så på 4 over 4 nu her. Den er en lille hak over 4 1/4, og der er næsten heller ikke noget varme på. Så putter man den på 3,5, som der iskommer. Man kan godt lige åbne her selvfølgelig, fordi de der kolde væg suger selvfølgelig også varme. Så det her dejlige lune luft, det kan selvfølgelig også gå ind i mit soveværelse. Nu klokken 20:09. Og skal lige have slukket lyset. Jeg har så pusset næse 200 gange eller så. Min næse er også ved at være sådan lidt rød, men nu skal jeg snart sove. Det skal godt være, at jeg vågner i morgen, så løber min næse ikke mere. Så nu klokken snart 9:30. Så det er fint nok, at jeg har lige pusset mine briller der. Jeg har en masse poser affald med, jeg skal ud med i morgen, hvor jeg gør det. Jeg håber, jeg har det bedre i morgen, men jeg lukker hertil. Men jeg vil godt lige have åbent til min soveværelse, der plejer at have åbent her. Fordi så bliver der ikke sådan så indlukket her. Nej, jeg synes lejligheden fejler ikke noget, jeg er så set glad nok. Men jeg har ikke noget, tilknytning til området her, selvom jeg har boet her i 9 år. Jeg boede et andet sted 9 år, 2 km her fra Lundtoft. Jeg har ikke en masse venner, der bor rundt omkring her. Jeg kender faktisk ikke rigtig nogen i området. Så men det er selvfølgelig anderledes, hvis jeg har haft venner, som også boede i blokkene her. Man går og spiser hos og drukker øl og sådan. Og går på besøg hos hinanden, det tror jeg ikke mange der har. Jeg tror de fleste mennesker, de lever altså deres liv alene desværre. Det gør man altså ikke i Danmark, der ved man ikke rundt og banker på naboernes døre og sådan noget. Altså i Danmark ved folk dog nok, hvem der er deres bor i opgangen, jo. Selvom de har boet et helt liv, jo. Så har det ikke været inden, men vi gør det ved man på min her, hvor jeg bor, der hilser vi der i hvert fald på en anden. Det er ikke som, at vi går ind og drikker kaffe og sådan noget. Det er der nogen, der gør, tror jeg. Det er fordi folk bor her i mange år. Jeg tror også, der er mange, der ikke kommer tilbage hertil. På den genhus, som nogen vælger at få en ny lejlighed et andet sted. Det vil næsten være oplagt, at man gør det. Jeg tror, jeg har sats på at komme ned til Lyngby. Eller skal jeg genhuse midlertidigt et andet sted 10 måneder. Og så tilbage til den lejlighed, det kan jeg selvfølgelig også bare gøre, så bare fortsætte med Monko TV her. Men jeg synes, altså bare det at komme 2 km tættere fra København, det lyder ikke meget, men det er jo 4 km hver vej, hvis jeg skulle cykle eller elløbehjul. 2,5 km, det kan være 4-5 km mindre.
det er så langt, hvis man er på cykel eller elløbehjul. 4-5 km i regnvejr og kulde og blæst og sådan noget, det er så langt. Så... Nej, nu må jeg se, så satser jeg bare på at få en ny forumslejlighed nede i Lyngby. Det bliver så dyre. Det bliver op til 2.000 kroner dyre måned. Jeg får altså ikke en ny lejlighed til under 4.500. Så jeg vil lige finde ud af, jeg har kigget på, jeg har lavet en sædel et sted, som jeg har gemt inde i mit skuffer derinde. Jeg har lavet en sædel med nogle boliger. Der er ikke så mange boligafdelinger. Hvis vi skal være nede i Lyngby, den der afdeling Bondebyen nede i Lyngby, den skal også renoveres, og beboerne skal også genhuses. Så jeg kan ikke komme ind i den der afdeling Bondebyen, tror jeg. Jeg tror også, det bliver mega dyrt, men det kan jeg jo høre om, fordi jeg tror, i løbet af næste år kommer der sådan nogle konsulenter rundt og skal snakke med beboerne om deres ønsker i forbindelse med renoveringen. Men det er nok helt først til 2023 foråret der måske. Eller til efteråret næste år, det ved jeg ikke, men nu vil jeg gå i seng og se Netflix. Der vil jeg se den der Another Life, tror jeg den hedder, sin sci-fi-serie. Der er måske også en anden sci-fi-serie, der hedder Travelers, den ser jeg måske bagefter, der kommer en ny sæson. Så det vil jeg gå i seng og kigge på kl. 9:30.